Velkommen til svalernes verden, til det åbne land, landbrugslandet, hvor de mange heste, køer, får, høns og grise sikrer landsvalerne en overdådig mængde af føde i form af fluer og andre flyvende insekter. Lufthavets elegante flyver. Landsvalen er Danmarks mest almindelige svaleart. Den er let at kende på den slanke krop, den røde pande, det røde bryst, de lange bagudrettede vinger og endelig på halen med de forlængede halefjer. Landsvanen kommer til Danmark i marts-april måned for at yngle, og svalerne har travlt med at finde mage, etablere rede, lægge æg, ruge og opfostre unger. Rederne bygger de ofte op under loftet i staldbygninger og udhuse. Her lægger landsvalen sine 4-5 plettede æg, og efter en rugeperiode på 2 uger klækkes æggene. Ungerne vokser hurtigt, og allerede efter 3 uger er de flyvefærdige. Men hvor er svalerne, når de ikke er i Danmark? Ja, i gamle dage troede man, at de gravede sig ned på bunden af søer og åer og gemte sig der, indtil det igen blev forår. Men nu har ringmærkning af svaler vist, at de danske svaler flyver på vinterferie til de varme lande. Ja, helt præcis til Afrika, syd for ækvator. Og en hel del af de danske svaler flyver endda så langt som til Sydafrika. At landsvalen flyver helt til Afrika skyldes de store savanneområder, som rummer utrolige mængder af græssende dyr, og dermed enorme mængder af flyvende insekter. Et af de områder, som de danske landsvaler frekventerer, er den store Kryger Nationalpark, som er kendt for sin mangfoldighed af savannedyr og et ekstraordinært rigt fugleliv. Op mod 520 forskellige fuglearter er samlet i Kryger Nationalpark fra oktober til marts. Hertil kommer de mange savannedyr, der er markant forskellige fra dem, som landsvalen ser i sit sommerkvarter. I vinterkvarteret flyver landsvalen således rundt blandt elefanter og løver, giraffer og næsehorn, leoparder og bøfler, samt de tusindvis af antiloper og zebraer. Mens den i sommerkvarteret ser køer og heste og geder og får, samt lidt gårdkatter og hunde. Man må i sandhed sige, at landsvalen oplever forskellige verdener, sommer og vinter. Når landsvalen bliver tørstig, lander den ikke ved et vandhul. Den flyver lavt over et vandområde, en sø eller en å, og mens den flyver, drikker den. På meget varme dage er det set, at svaler lader kroppen ramme vandoverfladen, så fjerdragten bliver våd, for på den måde at nedkøle kropstemperaturen. Landsvalen er en eminent flyver, som er tilpasset til at jage de store, hurtige insekter, såsom fluer, myg, små guldsmede og sommerfugle. Den vejer kun ca. 20 gram, men har en imponerende tophastighed på helt op til 70 km i timen. Dog er den under jagten på føde kun oppe på en hastighed på mellem 30 og 40 km i timen. Og svalen er en meget succesfuld luftjager. Den splittede hale muliggør meget skarpe sving, bratte stigninger og hurtig acceleration, som hjælper den i forfølgelsen af byttet. Den har fantastiske manøvreegenskaber. Og så er det tid til, at vi skal på en flyvetur med landsvalen i dens vinterkvarter. Du skal til at opleve på egen krop, hvordan det er at flyve som en svale, at jage insekter
og farer over den afrikanske savanne med høj fart. Nu sætter vi i gang. Rigtig god fornøjelse. Og hold nu godt fast. Du har nu været med på flyvetur med landsvalen i den sydafrikanske vinterkvarter blandt elefanter, giraffer, næsehorn og mange andre eksotiske dyr. Men hvorfor forlader landsvalen egentlig dette sydafrikanske Eldorado for at yngle langt mod nord? Jo, når landsvalen er i Danmark for at yngle, er det tørketid i Afrika. Der er i denne tid langt færre flyvende insekter og stor konkurrence om føden. Derfor er det en god investering at tage den lange tur til Danmark, hvor det er sommer og hvor der er masser af føde i form af flyvende insekter. Så landsvalen tager det bedste fra to vidt forskellige verdener. En strategi, der har vist sig at bære, selvom det 2 gange årligt indebærer en meget lang flyvetur på op til 12.000 kilometer, tilbagelagt på en måned. Denne præstation kan du fundere lidt over næste gang du ser en landsvale.